Hej og velkommen til denne video, som er en gennemgang af kapitalfremskrivningsformlen. Og det er en formel, man bruger til at udregne renter på forskellige beløber. Jeg starter med lige at skrive den op. Den lyder Kn er lig med K0 gange gange 1 plus P divideret med 100 i ente. Det er simpelthen den, jeg kender. Og Kn, det betyder slutkapitalen, altså det beløb, man får til sidst. K0, det er startkapitalen. Så det her lille udtryk med 1 plus P divideret med 100. Og det er, P står for procent, og det dividerer med 100, fordi at i den her formel, der skal man have procenten i decimaltal. Og i ente, det er antal perioder, den forløber over. Ja. Og nu vil jeg forklare lidt om renters rente. Fordi det er nemlig sådan, at når man har et beløb, som for eksempel 10.000 kroner, lad os sige det, og sætter det ind på en bankkonto, så når der er gået et år, så får man en helt bestemt rente, og i det her eksempel, som kommer senere, der er det for eksempel 5% man får i rente. Og hvis man regner det ud uden den her kapitalfremskrivningsformel, der vil man kunne sige det som 10.000 og så gange med den her rente på 5%. Altså så er det ligesom når man ganger nogle procenter oven i en værdi, og det er jo så gange med 1,05, fordi vi ganger med 1, fordi vi skal putte det oven i det, vi allerede har, og så ganger vi med 0,5, fordi det er 5%, vi putter oven i. Det her 1,05, det er jo det samme, som der egentlig står i det her udtryk, altså procenten divideret med 100, decimaltallet. Og så det vil sige, her er vi altså nået ved første år, at jeg har haft de her 10.000 kroner inde på en konto. Og det giver mig 10.500 kroner. Og så kommer det spændende, som det er med renters rente, at hvert år, så tilskriver man så det her beløb, altså når det står inde på en konto, så kommer renten på, og så næste år, så har man jo allerede det beløb med renten, altså 10.500, og så kan man en ny rente på, og man